Hey gutter! Vi er taget til Aarhus, fordi at vi har fået en masse ure fra dit ur, som vi skal give ud til folk. Skal se, om vi kan lave nogle challenges. Vi har faktisk ikke sådan planlagt rigtig meget. Det er bare alle snak. Vi har en masse ure med. Vi skal lave nogle challenges. Der er god stemning. Der er solrigt vejr. Folk er ude og få lidt par øl. Vi skal lige rundt og spørge folk. Hvad ur har de på? Hvad var deres første ur? Afsted! Drenge! Kan vi lige spørge jer om noget? Hvordan har I det i dag, drenge? Vi har det fantastisk. Ja, fantastisk, ja. Jeg kan se på jeres håndled. I har ikke noget ur på. Ikke noget ur. Vi vil gerne have et ur. Vi vil gerne have et ur. Okay. Hvis I kan gætte prisen på det ur her, så får I det. Så det kan være, at I går hjem med to uger. Det kan også være, at I går hjem med et eller ingen. Okay. Så jeg tænker, siden de selv sådan der, så kunne det godt være billigt. Ja. Må vi lige prøve at holde det her, så vi kan se. Jeg vil gerne prøve at lige quality check den gang. Ja. Altså, det ser dyrt ud. Men det er sikkert billigere, end vi forventer. Så den ene af os tænker sådan lidt billigere, den anden kunne godt prøve lidt dyrt. Nej, jeg gætter 800 i stedet for 800. Så du gætter 800? 800. Så prøver jeg 1300. Ud af, står med, det står normalt til 1000 kroner, men det er på tilbud lige nu til 600. Så du gætter faktisk midt imellem. Så det er faktisk sige, det er godt ramt, så du får det her ur med hjem. Ja. Og ved du hvad, bro? Du skal være, jeg er glad for, at du gad at være med til konkurrencen, så du får et lille... Du får et lille trøstepræmie her. Okay. Med gavekort til dit ur. Okay, 100 kroner. Tak for det, tak for det. Ha' en god dag, boys. Ja, i lige måde. We nice with stilet. Så fik vi givet det første ur ud. Hey gutter, jeg der spiser is. Kom lige herover en gang. Hej. Har du det godt, drenge? Ja. Nød ja. God vejr? Ja. I har ikke noget ur på? Nej, desværre. Hvorfor ikke det? Det ved jeg ikke. Fordi vi kan ikke klokken. Men hvis jeg nu giver jer chancen for, at I alle sammen får et gæt på, hvad det her ur her det koster. Yes. Ja. Og hvis I gætter rigtigt, så får I uret. 1800. 950. 1399. Uret, det koster jo 1000 kroner. Så det betyder, at du får uret. Kom nu. Så ikke for det. Vamos. Tøk ud, bro. Vi skal videre. Retning mod syd. Retning mod syd. Hvad ur går du egentlig med til daglig? Jeg går med mit Garmin. Fenix 5. Garmin. Garmin. Jeg går med mit altså Garmin. Garmin. Okay. Garmin. Og grunden til at gøre det, det er 4 tømmer. Og det kan fucking tåle alt det her. Jeg kan ikke beskrive mange gange i stroppen, at jeg sprunget, og så har jeg tabt den fra stillaset. Det overlever hver gang. Det er en sikker vinder. Chef! Vil du være med hurtigt med en video? Dag, chef. Hallo. Hvad hedder du? Jeg hedder Emil. Emil. Emil, har du ur på? Nej, desværre. Det har du godt ikke mod normalt? Åh, til tider. Til tider. Hvad har du for ur? Har du noget derhjemme? Ja, det er bare sådan en Casio. Det er også varmt. Ja. Det er sådan en lækker lille digital ur, ikke? Ja, det er det. Kunne du godt tænke dig at få mulighed for at vinde ur her? Det kunne da være fedt. Men lige prøve at lige holde det en gang. Lige prøve at holde det. Det ser da lækkert ud. Ja, ikke? Jeg gætter på, at det koster... Det ved ikke. 1.200. Det koster 1.000. Så det er faktisk lige på, mand. Du er lige på kanten. Ej. Så du har vundet det. Kæft, hvor lækkert. Sindssygt. Så lykke med det, bro. Tak, mand. Lækkert. Ha' en pissegod fredag. Jamen, tak for det, mand. Så skal du også lige få opgradet det cashew der. Lækkert. Det der, så er kremt eller kremt. Tak for det. Det er også lidt. Husk at like og subscribe. Ja, tak. Så vil jeg altså lige kappe momenten på, fordi det ur her, det er Carl Piquet. Det koster altså 4.000 kroner. Vi skal ikke bare lade en gætte prisen på det. Vi skal lave en udfordring med det her. Jeg tænker, vi skal lave udfordringen, Niki. Jeg tænker 100%, at vi skal finde en, der er villig til at ofre sit ur. Altså simpelthen... Han ikke ved det. Hvad fuck faldt der? Habibi! Habibi! Vi er i gang med hvad er det, I optager? Bro, vi optager til dit ur. Du er voksen, mand. Jeg følte det 10 år siden, jeg sidst har set dig, mand. Det er nok 10 år siden. Hold kæft, du er vokset ud af madkassen, mand. Ja, det er. Jeg har lige været hjemme og fået bajer og grill og cykler helt bagstiv hjemme nu. Nå, vi ses, jeg kan cykle hurtigere end jer. Det kan du ikke. Se. Skal vi bytte? Det kan vi også gøre. Nu har jeg frontet folk. Ui. Det er det, vi har. Jeg skal af først. Jeg skal af. Det der. Det var en succes. Hvad hedder du? Jeg hedder Oscar. Dennis.
Kunne I tænke jer at vende ur? Altså dit ur, Nicky. Mit ur? Ja, nej, nej, dit ur. Ja, mit ur. Nej, dit ur. Nej, mit ur. Skal I lige se det engang? Ja, jeg tror, jeg har kigget ved det der før. Har du? Hvad siger du? Jeg siger 1400. Jeg siger 1600. 1600? Ja. Så hvad sagde du? 1400. 1400? 1600. Og 1600. Jax! Desværre, drenger. Desværre, drenger. Tøser! Må jeg stille jer et spørgsmål? Nej. Du kan vinde et ur. Det er virkelig noget lort, det her. Og ingen, der er ingen, der har ja-hatten på. Nej. Det alle siger nej. Jamen, det er virkelig sindssygt, så mange, der siger nej. Altså. Gutter! Hvad er det modsatte af nej? Ja. Ja. Sådan, I med i konkurrencen. I skal bare gætte prisen. Hvis det er et bud, så gætter jeg 600. 600, der har vi først bud. 600. 500. 500. Altså, I sagde, hvis det var på bud? Ja. Det er jo faktisk på tilbud. Har I læst op hjemmefra, eller gætter I bare? Gætter. Okay, vi kan også lave en nu her, dreng, nu hvor vi har jer. For vi har nemlig et større vilde ur. Prøv lige at tage et andet ur frem. Carl Piquet koster 4.000. Kunne du tænke at vende det? Ja. Vi har faktisk ikke engang fået et navn. Hvad hedder du? Benjamin. Benjamin. Kasper. Vi står med Benjamin og Kasper, og de skal til at lave dit ur stafetten. Det kalder vi det nu. Det kalder vi det nu. Jack Styles, dit ur stafetten. I skal finde noget at drikke til mig og min kammerat. Vi kan selvfølgelig godt dele af samme flaske. Bimse, han tæller ned. Tak. Er vi klar? Yep. 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 1, 2, 1, go! Hvor kæft, der er fart på, mand. Mens de er væk, og nu laver vi lige... Du laver lige sten, saks, papir, bedst ud af 3. Sten, saks, papir. Fuck. 1-0, 1-0, 1-0. Sten, saks, papir, nu. Sten, saks, papir. Sten, saks, papir. Nej, det er ikke. 2-1, 2-1. Det var sat med hurtigt. Altså, hvor er det eller? Hvad er du med? Du har en vand. Ja. Og du har hvad? Kondi. Nå, men lige snak for hjertet til dig. Det er god stil. Der er ingen mens I også var væk, også? Ja. Så er jeres kammerat her. Jeg nåede at se det. Du nåede at se kampen? Du så hele kampen? Ja. Bro, Lille McQueen, mand. August. Yep. Du har også vundet ur nu. Tak for det. Vinderen af dit ur stafet, som har vundet, det er flotte Carl Piquet til en værdi af 4.000. Det er den kære herre. Tillykke med det. Klap, klap, klap. Giver du fiksen til cykel nu? Hej mor. Jeg vil bare lige, jeg er inde i byen. Bare lige sige, at jeg har vundet et ur til 4.000 kroner. Du har vundet et ur til 4.000? Ja. Dagmor? Nej, herre mor. Hvordan har du det? Jamen, det var en konkurrence. Hvorhenne? Inde i byen. Nå, ja. Har du fået med hjem i dag, så er der? Jamen, jeg skal til hjem. Du bliver optaget lige nu, mor. Hvad? Jeg skal til hjem, snart. Ja, det skal du, fordi far er klar med mad. Ja. Det er super, mor. Hold kæft, mand. God mor der. Så er der fandme også snart mad, når du kommer hjem, mand. Hold kæft, lyder det godt i dag, hva'? Kan vi spise med? Kan vi spise med? Nej, jeg tror, vi skal grille mad. Ej, vi skal med. Meget på folk i dag, Nicky. Jamen, jeg synes sgu ikke helt, at det har været sådan super meget ja i dag. Vi har de her to uger tilbage. Et kvindeur og et herreur. Så I skal lov til at gætte prisen og også mulighed for at vinde ugerne. Skriv noget i kommentarfeltet, hvad de her to uger de koster. Og hvis I er i tvivl, så er vi nede på linket, så har I nemlig mulighed for at vinde det ur her. Ved du, Nicky, hvad skal jeg nu? Stik flæsk. Jeg skal fandme stik flæsk. Ja tak. Sted. Ja, sted. Vi skal også tilbage til Silvan med den her. Fuck, mand.